Velkommen tilbage. Det her det er tredje episode, hvor vi tager en runde bag markedsføringen af vores Facebook for Business arrangement. Den her gang, der tager vi et spadestyk dybere på kopimålgrupper og på, hvordan vi kan sætte tingene op bedst muligt. Det er et af de områder, hvor jeg har ikke arbejdet så meget med det, hverken med kopimålgrupper eller opsætning af egentlige målgrupper. Det har været meget på gefühl, vi har kørt det, og derfor så har jeg fået at vide af en god Carsten her, at nu skal jeg skoles i det. Hvorfor skal jeg bruge målgrupper i min Facebook-markedsføring? En af de vigtigste grunde til at bruge målgrupper i din Facebook-markedsføring, det er, at du kan ramme lige præcis dem, du gerne vil ramme. Stort set ned på, ja, på personniveau kan man ikke helt. Der er jo kommet en masse GDPR, men du kan ramme rigtig mange, som er i en målgruppe, som er interessant for dig. Og hvis vi snakker målgrupper, jamen så er der jo flere forskellige led, når vi snakker målgrupper. Ja, for den opsætning, jeg har lavet i målgrupper, det er nok mange andre derude har også, der har jeg tænkt lidt som, når jeg går til avisen, at hvis jeg tager en annonce i Nordjyske Stiftstidende, så ved jeg, at målgruppen, det er nordjyde. Jeg ved, at der er ikke nogen under 25, der læser den. Så jeg ved, at jeg har en målgruppe der, der hedder nordjyder fra 25 til skindød. Ja. Og det samme er det sådan set, jeg sætter op i forhold til min Facebook-markedsføring. Der sætter op og siger, at jeg har en målgruppe, der hedder 25-årige, til ja, den erhvervsaktive alder slutter, så det er omkring 60 år, jeg sætter der. Og så siger jeg, det er folk, der bor i en vis afstand af de tre hovedbyer i Brønderslev. Ja. Så fanger jeg sådan cirka Brønderslev Kommune. Så det er geografi, og det er alder, jeg er sat efter. Ja, og det er noget af det, vi ser rigtig tit, når vi kommer ud. Det er, at det er blevet sat op, og man har en eller to standardiserede målgrupper, måske med 100.000 i en målgruppe. Og det er en af de største fejl, mange virksomheder begår, hvis vi må være så frække og sige det. Ja. Jeg stod faktisk i det modsatte problem, at jeg får meget små målgrupper. Nu kan man sige, at geografisk der er det også meget mere afgrænset mit område, end det vil være for mange andre virksomheder. Jeg tænker måske, at nogle fysiske butikker vil have samme problem, specialforretninger. For jeg har en kommunegrænse, jeg sådan cirka skal overholde, så jeg har 35.000 indbyggere. Når jeg begynder at sortere ud i, så får jeg pludselig en smal målgruppe. Begynder jeg at arbejde med interesse, eller noget i den stil, så bliver den så lille, så Facebook ikke rigtig vil sige noget generelt om det, og at det bliver dyre resultater, jeg får. Ja, men dyre resultater, de kan også være meget mere værd, end at du går ud og rammer hvem som helst. Så det kan faktisk godt give god mening at have smalle målgrupper. Nu er der mange måder at arbejde med målgrupper på. I Facebook, der har vi noget, vi populært kalder en treledet salgstrakt. En treledet salgstrakt, det betyder, at der er tre steps i forhold til at få kunden til at tage den beslutning, du gerne vil have den til at tage. Det er kunder, som du aldrig nogensinde har talt med før, eller potentielle kunder, du aldrig har talt med før, eller der har interageret med dig på for eksempel Facebook. Det er det, man kalder kendskab og rækkeviddekampagner. Der er nogle bestemte målgrupper, du kan bruge til det. Så er der selve dem, vi gerne vil have ind på siden, når de har hørt om dig. Det er klik-til-website-kampagner, som vi kalder det. Jamen, det er også en række andre målgrupper, du bruger til det, i forhold til dem, du bruger i første step. Sidst, men ikke mindst, så har man alt det, der hedder retargeting-målgrupper. Altså målgrupper, hvor de har været inde på siden, og hvor vi gerne vil følge efter dem med nogle specifikke budskaber. Det kan vi gøre faktisk helt op til 180 dage efter, de har været inde på siden. Og hvis vi prøver at dykke ned i nogle af de målgrupper her, i forhold til den her Facebook-kursuskampagne, så kan man sige, i forhold til det budget, som vi i episode 2 var inde og omtale, så er vi forbi kendskab og vil meget gerne over i retargeting. Men vi vil faktisk også gerne have lidt, der ikke har hørt om endnu. Retargeting til der sidder derude, det er de støvler fra Zalando, du har været inde og kigge på, der følger efter dig på alle andre sider. Jeg tror, det er den bedste forklaring. Zalando er en af de mest aggressive, som jeg har set i hvert fald. Det er korrekt. Det er også derfor, når du køber julegaver, husk at lave anonym søgning på din computer, så din bedre halvdel ikke kan se det. Har jeg hørt. Jamen, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men det er så også forskellen på, de første, vi rammer, det er dem, der ikke har nogen idé om, hvad vi laver, eller hvem vi er. Ja. Så har vi dem, der har en idé om, hvad det er, vi laver, eller hvem vi er. Ja. Og det sidste, det er dem, der har været inde og lægge en vej i kurven, sådan set. Ja, de har, eller så har de været inde og kigge på, for eksempel det her kursus,
som vi snart skal afholde, men har ikke taget den endelige beslutning endnu. Og der kan vi faktisk gå rigtig meget i dybden. Vi kan vælge at sige, at de skal have været inde og kigge på kursussiden minimum 3 gange, før de får et bestemt budskab. Vi kan også vælge at sige, at de skal være inde og kigge på kursussiden og kontaktsiden eller områdssiden her ved Brønderslev Erhverv, før det er, at vi vælger at målrette det imod den. Igen skal vi hele tiden huske at tænke på, hvad er budgettet, og hvad er det for nogle rammer, vi skal sætte op. Og det er jo noget af der, hvor man kan sige, at vi i vores virksomhed har arbejdet med rigtig, rigtig mange forskellige former for virksomheder, og derfor har en rigtig, rigtig stor ekspertise i at arbejde med en enkelt virksomhed og ramme de målgrupper, som er de helt rigtige for dem. Og hvis vi kigger igen på det her kursus, som vi har sat op, jamen, så er det vigtigt at få ramt dem, som har størst mulig potentiale til også at sige ja tak til det her kursus. Så det vil sige, at nu er vi ved at være halvvejs i den her episode, vi laver her. Så har man en, der sidder derude, kan vi godt ramme med en annonce, fordi vi kan lave en målretning af dem, der har set halvdelen af den her. Det kan vi blandt andet. Vi kan lave målretninger mod dem, der har set 3 sekunder af videoen. Det er nok et lidt blødere budskab, de skal have, fordi de har ikke set ret meget af videoen. Så kan vi lave målretning mod dem, der har set 10 sekunder af videoen, eller vi kan gå over og gøre det procentvis, så de har set enten 25%, 50%, 75% eller 95% af videoen. Så jo mere de har set af videoen, jamen jo frækker kan vi godt tillade os at være over for den, og derved ramme dem med et budskab, som passer godt til, hvor de er i deres kunderejse mod eventuelt at deltage i det her kursus. Ja. Og der er det jo også relevant, at videoen har en vis længde. Ja, altså videoer under 10 sekunder er sværere at arbejde med end videoer, som er op omkring det her halv minut til hele minut. Det er meget forskelligt, alt efter hvilken branche og hvor relevant videoen er for dem, du rammer. Jeg har set eksempler på en video, der var over 15 minutter, der bliver set, hvor der er rigtig mange, der har set mere end 75% af videoen. Men det er også fordi, den rammer den målgruppe ud fra det arbejde, der er blevet lavet, som gør, at den bare sidder lige i skabet. Ja. Og så har jeg set andre eksempler, hvor der har været for 450 kroners annoncering, for at tage et konkret eksempel, der har der været over 7.000 3-sekunders visninger på den her video, og så har der været måske 200, som har set mere end 30 sekunder af videoen. Ja, fordi 3 sekunder, det er næsten det tager at scrolle til feed igen, er det ikke? Jo, men du skal ligesom have set de 3 sekunder, før det er, den tæller nu. Okay. Ikke som det var tidligere, hvor du måske har set det. Ja. Så der er sket en stor ændring også i løbet af de sidste par år med Facebooks algoritme. Ja. Så jo mere præcis du kan lave din målgruppe, jamen, jo større chance er der også for succes med din markedsføring. Nu kan man sige, de snakke her, vi har, det har jo egentlig mest været for at give folk en idé om, hvad vil emnerne være på sådan en kursus, og for at vise dem, hvordan vi tænker markedsføring, og vil køre noget af det. Men vi kan bruge videoen aktivt også, siger du så at jeg kan lægge et opslag ud, så hvis der er, eller en annonce ud, så dem, der har fået set 2 afsnit igennem, der kan de godt få en med, nu skal de tage sig sammen og få tilmeldelsen. Det er korrekt. Du kan jo vende og sige, at det er, hvis det er en videorække, du laver, så kan du vende og sige, at det skal være på baggrund af den her video og den her video, og der skal de mindst have set 10 sekunder af hver video, eller 25 eller 50% af hver video. Ud fra det, jamen, så kan du så lave en kampagne, som er målrettet direkte af dem, som har set mere end 50% af videoerne, af de her 2 videoer, for at vi så kan støde til dem, hvis man kan sige sådan. Ja. Og påvirke dem endnu mere til at foretage det valg, at de skal på det her kursus. Så hvor den adfærd eller op segmentering af kunder, jeg har talt om til at starte med, det har meget været ud fra typer. Så den, du taler om, det er adfærd. Ja, jamen altså igen, Facebook er jo et værktøj, eller en kanal, hvis man kan sige sådan, som giver dig rigtig, rigtig mange muligheder, om det er psykografisk eller demografisk, eller hvad der ellers er derude af grafiske ting, så har vi bare rigtig mange muligheder. Om det er alder, om det er næsten politisk holdning. I USA for eksempel, jamen der kan du også gå ind og målrette i forhold til indkomstniveau. Så der er de endnu flere muligheder, hvor at vi i Danmark er jo under EU,
Den har den ikke været der på et tidspunkt, faktisk, så blev pillet fra igen. Nej, for det danske banksystem er alt for kompliceret til, at det har været en mulighed. Der har været nogle enkelte målgrupper, hvor man kan sige, at der har været et tilsnit af det, ja. men slet ikke i samme grad, som de har i USA. Okay. Ja, så har jeg husket for andet sted, at jeg mente, at kunne huske en opdeling. Det er ja. Der har på et tidspunkt været noget, når du har hentet data ud, så stod noget med luxury goods, som en af datamålene, ja. men der har ikke været nogen målinger på det, fordi det har ikke kunne lade sig gøre i vores kære lille land her. Nej. Kan jeg kombinere dem? Så jeg har nogen, der har set 70% af en video og bor i Dronninglund. Ja, det kan du. Du kan altid gå ind og indsnævre geografisk på din kampagne, uanset om det er en kendskabsrækkevidde, eller et klik til website, eller leadgenerering, eller alle de andre muligheder, der er for at lave kampagne på Facebook, ja. Har du altid mulighed for at geografisk afgrænse det. Ja, du kan også gå ind og gøre det aldersmæssigt. Du kan også gå ind og gøre det på køn, om det skal være pæn eller grim. Ej, spørg til side. Om det skal være kvinde eller mand, eller om det skal være begge dele. Du kan faktisk også, hvis vi går lidt ned i materien, sige, jamen du... Den her kampagne skal målrettes til forældre med børn i alderen 8-12 år, for eksempel. Så er det også et målepunkt. Okay. Og der kan man sige, at for en del af detailhandlen, jamen, så vil det have kæmpe store interesse. Hvordan kan de trække de oplysninger? Fordi det skal jo være 13 for at komme på Facebook. Jamen, du som voksen har muligvis lavet en livsbegivenhed, hvor der, ja. Du fortæller, at du har fået et barn. Ja. Ud fra det kan Facebook begynde at regne tingene ud. Så ja, de ved meget om os, men det skal vi også være glade for. Ja, afhængig af hvilken stol man sidder i, selvfølgelig. Ja. Ja. Som erhvervsdrivende, der er det rigtig godt, man har det værktøj. Ja. Som almindelig forbruger, så kan man nogle gange godt ønske en stand i OZ. Ja, men sådan er det. Men hvis du gerne vil have, at det er de rigtige par sko, som du er vild med, der dukker op, eller at det er den rigtige motorcykel, der dukker op, fordi du har været og kigge på den, ja. Så husk at tænke på det på den måde. Du får de varer, som egentlig er mest interessante for dig. Ja. Men det vil sige, hvor jeg har kørt segmentering efter, hvilken type avis, om det har været Aarhus Stiftstidende eller Nordjyske, jeg har haft i, så kan jeg stadig tænke i det, men jeg kan lægge på, om det er Maskinbladet, eller Husflid, eller hvad ellers det skulle være, altså ud fra... Interesse. Nej, det er egentlig ikke rigtigt, hvad jeg siger, fordi det er ud fra adfærd. Jamen igen, det kommer igen an på, hvordan du kigger på det, fordi du kan også gå ind og kigge på interesser. Ja. Det kan være nogen, der har synes godt om Ronaldo, og synes godt om JBS-undertøj. Jeg tror nok, de har samarbejdet de to. Okay. Hvad hedder det? Den målgruppe, der er der, jamen den kan du også bruge til noget, hvis der er, du også sælger undertøj, og der er noget fodbold eller noget på undertøjet, jamen så kan det godt være, at de også er interesseret i det, eventuelt til deres børn, hvis der du tager kvinder i alderen, et eller andet til et eller andet. Der er nok mange kvinder, der godt kan lide Ronaldo. Det kan jeg ikke afgøre. Nej, der er der er sindssygt mange kombinationsmuligheder. Og igen, jamen du kan gøre det, om det er interesser, om det er adfærd, om det er folk, der er inde på din side, og udelukkende arbejde kun med det. Og det kan man gøre i op til 180 dage, efter de vender besøg i siden. Så der er rigtig, rigtig mange kampagnemuligheder. Så det er faktisk, man kan sige, det man skal gøre her, det er at vende processen mere, som man kan godt tænke geografi, og det er jo relevant, ja. Hvis du har en virksomhed i et område, hvor kunderne skal komme til fysisk. Ja. Så giver det ikke nogen mening for os, for eksempel, at skulle sælge iværksætterkurser i København. Nej. Der ville det være mest oplagt at gøre i Nordjylland, altså vores hovedbyer med en vis radius. Ja. Men havde du en webshop, så er det jo irrelevant. Altså, så er det lige meget, hvor de er fra i verden. Så er det ofte der, hvor retargeting flows, ja. Altså hvor du sætter flere dele op af retargeting, det virkelig har stor effekt. Ja. Vi har blandt andet kampagner, hvor at de penge, der bliver givet, kommer helt op til 40 gange igen på webshops. Og det er, fordi vi har virkelig været nede og gå i dybden med hvad det er, vi skal målrette ud imod. Ja, så det var både det, som Pernille var inde på i sidste periode, ja. I sidste omgang, og så ja. Nu her med dig med trakten, at ja. Det at tænke på, hvilke behov der er, altså hvis det er opmærksomhed, så er det interesser, demografi. Og så jo længere ned vi kommer, jo mere lune de bliver, der skal vi begynde at tænke i handlinger i stedet for. Det kan man i hvert fald gøre. Hvad de har gjort, ja. Og hvad man gerne vil have dem til. Det synes jeg igen kommer ind på, hvor langt hen er de, efter de for eksempel har været inde på siden.
er det over 90 dage, efter de har været inde på siden, og de kan foretage en handling endnu, jamen så skal man måske begynde med nogle blødere budskaber, og ligesom fortælle, at de er altid velkommen tilbage på siden, eller nogle forskellige ting i den retning, hvor hvis det er nogen, som har været inde på siden for nyligt, altså for eksempel fra 0 til 7 dage efter, de har været inde på siden, jamen så må det godt være et hårdere salgsbudskab, du egentlig laver til dem der, eller et budskab i forhold til det, de har været inde og kigge på, som sidder lige i skabet. Så igen, jamen det skal bygges op efter, alt efter hvor de er henne. Ja, godt. Så til dig derude, hold øje med din annonce. Det kan være, hvis du nåede hertil i videoen, at du bliver ramt af en annonce om, at du skal tilmelde dig kurset. Ja, og der gik lige lidt nørderi i det, men sådan er det altså en gang imellem. Det var det for os. Tak for nu. Jeg hedder Rasmus Pedersen og... Carsten Christensen fra Chef Marketing. Hej. Hej.